Goddag. Nu, mine damer og herrer, vil vi prøve at lave et tryllekunstnertrik. Vi vil prøve at få denne dukke, visdukken, til at forsvinde på magisk vis. Kast den langsomt op i luften. Ja. Kom nu, det er det, jeg prikkede. Se, mine damer og herrer, den er væk. Og se, den er tilbage. Det er magi. Super godt gå. Hvor er hun henne? Hvor har jeg gjort det? Magic. Det var så slut på dette magi-nummer. Farvel alle sammen.